Denne lektion handler om historik i BBR Kommune. Hvordan tilgår du historik for objekter og felter, og hvordan tilgår du objektets historiske versioner? Vi starter med fremsøgning af slettede objekter. Et slettet objekt vises ikke i resultatlisten, men findes dog stadig i BBR Kommune og kan fremsøges. Ved aktivt at medtage slettede objekter i resultatvisningen i din søgning. Slettede objekter vises herefter i resultatlisten på niveau med andre objekter, dog overstreget. Tilgår du et slettet objekt, er alle felter og knapper deaktiveret. Dette indikeres med en grå farve. Skærmbilledet vil være det samme som objektet så ud, da det blev slettet. Du kan skifte imellem almindelig og historisk visning ved at klikke på historik-ikonet øverst på objektdetaljesiden. Ikonet findes på alle stamobjekter i bygning og bolig. Vises et objekt som historisk, kan du se det helt ned på feltniveau. Den gule markering viser, at et felt har skiftet værdi i den nuværende valgte version. Du kan tilgå det enkelte felts historik ved klik på historik-ikonet. Klik OK for at forlade visning. Ønsker du at se hele objektet i dets historiske version, som det så ud, da en bestemt ændring blev lavet, klik da på datoen i felthistorikken. Du kan også skifte imellem objektets forskellige historiske versioner i versionsvælgeren. For at forlade den historiske visning, gøres dette ved blot igen at klikke på historik-ikonet.